Det er Josh Gaming her tilbage med en video, og jeg vil bare sige, at i dag klokken cirka 3, mellem 3 og 4, begynder vi en livestream på Fantom, hvor vi simpelthen bare nakker den der Ender Dragon, vi slagter den til den der, du ved, begynder at bede om noget. Og mellem 3 og 4 i dag, lørdag den 15. i 6. 2013, vi bliver et par stykker, eller ikke et par stykker, sådan 4-5. 3-4-5 personer. Det er ikke alle på serveren, hvem vi kan. Det var lige det bedste tidspunkt, vi kunne finde. Men ja, jeg håber, I kommer så med. Link vil være i beskrivelsen, står mig livestream, det vil være svært. Kommer en video ud, når det starter. Men ja, husk at kigge ud for det. Ja, det var det. Vi ses. Vi ses, hedder det.